Velkommen, hvis du er eksportør eller importør, vil denne video interessere dig. Vi vil gerne introducere dig til en platform, der er ved at ændre den måde, vi handler internationalt på, og nu er den gratis. Det internationale marked er klar til at tage dig med overalt i verden. Det er allerede til stede i 200 lande og vil være tilgængeligt på 40 sprog. Forestil dig mulighederne for din virksomhed. At opføre din virksomhed i vores professionelle katalog giver dig global synlighed og adgang til 14 salgsværktøjer. For eksempel kan du afvikle dit produktionslager eller købe råmaterialer til nedsatte priser. Vi kan også hjælpe dig med at reducere de logistiske omkostninger. Hvordan kan vi gøre det? Når du placerer dine varer i vores logistikcenter, har du direkte adgang til vores speditører. Besøg www.stcargo.com. Se videovejledningen og læs instruktionerne og oplysningerne nedenfor. Vi er den eneste platform, der tilbyder en komplet import- og eksportservice over hele verden. Tak for din overvejelse, og vi ser frem til at arbejde sammen med vores partnere.